Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film. Men jeg tror, at jeg har så fået fri for at arbejde. Jeg er på vej op til byen for at tage bus 300S til Kirkeberg Torv, hvor jeg tager 130 derfra. Så nu ved I netop også det. Bare så I ved det. Så nu ved I